At vinde prisen som årets leder, det er helt ubeskriveligt fedt. Jeg er simpelthen så glad, at det bobler indeni. Jeg er glad over det her. Kulturlivet vinder for første gang nogensinde. Det synes jeg også er en meget, meget stor glæde. Så jeg er meget, meget taknemmelig. Jeg blev ansat her i Musikkens Hus 1. april 2012. Jeg var den første ansatte. Nu er vi 160. Så det har været en foranderlig verden, der har omgivet mig her de sidste 4,5 år. Jeg leder ved at gøre mit bedste for at kommunikere klart og tydeligt, så mål er klare for alle og deadlines for, hvornår vi skal være fremme med de mål. Så bruger jeg rigtig meget tid på at sikre, at organisationen har det godt. At vi har de rette kompetencer til at udføre de opgaver, der skal løses i virksomheden. Og de kompetencer, de mennesker, der er herinde, at de arbejder med det, de gør bedst, og det, der giver dem mental energi. For hvis ikke de arbejder med det, der giver dem mental energi, så bliver det sådan en amputeret virkelighed. Så bliver det ikke et succesfuldt projekt. Jeg tror faktisk, det mest udfordrende ved at være leder i Musikkens Hus, det er den her succes på succes. Og den her tendens til, at jeg også nogle gange har taget mig selv i at tro, at jeg kunne gå på vandet. Og det er jo farligt, for det er der ikke nogen mennesker, der kan. Der påhviler et ansvar for at opføre sig ordentligt, og for at det ikke stiger en til hovedet. Og for at jeg ikke lige pludselig tror, at jeg kan alt og ved alt bedre end alle andre. Det bruger jeg meget tid på at fortælle mig selv, at det skal jeg altid huske. At det gør jeg bestemt ikke. Jamen, de refleksioner, jeg selv gør i forhold til at simpelthen slå alfahanden i mig ihjel, det handler meget om, hvordan jeg træder ind i et rum, og hvordan jeg opfører mig i et rum. Bare at lytte på alle de gode input, der kommer fra de dygtige, kompetente mennesker, jeg omgiver mig med, det gør mig dygtig og klogere på, hvad der er den rette vej at gå. Så der er jo rigtig mange ting, jeg ikke går ind i, og jeg ikke beskæftiger mig med, fordi der er nogen, der er meget bedre til det, end jeg er. Når jeg tager hjemmefra, så har jeg 45 minutter i en bil på vej til arbejde. Det er faktisk en gave. Det er en gave til at finde ro og tid til at tænke ind i sig selv. Tænke over de møder, der er i løbet af dagen, og perspektivere og evaluere, hvordan jeg opførte mig i går, og hvordan jeg gerne vil opføre mig i dag, og være den bedste version af mig selv. Jeg tror på, at livet handler om hele tiden at spejle hen på mig selv om 10 år. Hvem vil jeg egentlig gerne være? Det er vigtigt for mig som leder, at jeg fremstår troværdigt, og at der er noget transparens, at man kan mærke mine værdier skinne igennem, værdier som ordentlighed og medmenneskelighed. Det er vigtigt for mig. Men samtidig også, at jeg er den, jeg er med det, jeg kan og det, jeg ikke kan. Der, hvor jeg fungerer bedst, de opgaver, jeg har, det er helt klart strategisk udvikling. Det er mindsetting, det er at tænke de lange planer. Hvad er det, vi skal om 5-10 år? Her i virksomheden har vi gjort meget ud af at skabe fri tid omkring mig. At jeg skal kunne trække mig ud af den daglige drift. Den frie tid, den bruger jeg eksempelvis ved at gå langs Limfjorden og samle luft og energi og ilt til hjernen og tænke de helt store tanker. Så når jeg kigger ud over Limfjorden, så er det ikke Limfjorden, men så er det Lake Michigan. Så er det de helt, helt store vidder, der er i gang. Jeg ønsker med min ledelse at sikre, at Musikkens Hus bliver international markedsleder inden for en række områder. Og der skal vi nå hen ved at være klodshands, ved at være klassens frække dreng, ved at gøre det lige præcis på den måde, vi mener, det er rigtigst at gøre tingene. Og jeg glæder mig helt vildt til den rejse, vi bare lige startede.